Hej og velkommen til min Pokémon-kanal. Nu er det blevet... Jeg har skaffet 10 Hidden Fates her. Det er pakker, der ikke blev lavet. Jeg tror, de mener, de blev produceret i 2019. Så det er et par år siden nu. Der kan være et af de her kort her, kan der være en Charizard, der i perfekt stand går til 8.000 kroner. Jeg ligger lige nu på min søns børneværelse. Jeg ligger på maven, ren hyggen-style. Og optager den her video. Vi har en masse fede pakker, de er rigtig flot. Man burde næsten ikke åbne dem. Jeg tror ikke, jeg har åbnet de her kort her før, så det er meget spændende. Tre tilbage. Sabrina, Misty, Metapod, Clefairy, Eevee. Jeg synes, jeg har set de her kort før. Ekans, Paras, Caterpie, Inverse, Electrocrew og en Golem. Det var rent skrald for alle pengene. Vi åbner næste her med en sød Mew på. Et Energizer. Der er en Chameleon. Chameleon hedder Misty. En Skyder. En Ekans. Fuck, jeg ligger dårligt, mand. Paras. En Charizard. Og den er da meget sej, den der. Slowpoke. Flick. Og en Katana. Det er det kort, det kan være okay. Det er okay. Det er okay værd. Den her skrald. Det her kort er okay. Vi åbner en Mewtwo. Den der, og så tager vi. Yes. Chansey. Misty. Sabrina. Der er mange trainers der. Den der. En Clefairy. En Eevee. En Ekans. En Paras. En Reverse. Hollow Duck. Psyduck. Og en Gyarados GX. Den tror jeg faktisk kan være okay. Den kan der sikkert også være noget værd. Den er, ser sej ud. Sejt. Sådan noget her glimmerværk. Nu prøver vi at tage nogle af de fugle her. De må sgu da give noget held, mand. Nu synes jeg godt, vi kan... Så hvis jeg ikke får noget godt i pakkerne, så kan det altid være, at jeg kan pakke noget godt ud i TCG. Ja, okay. Nu ved jeg ikke. Fik jeg... Tog jeg... 1, 2... Go. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Okay, jeg har krullet helt ud her. Lad os bare prøve dem så. Ja, okay, sej nok. Altid godt lige de her energikort, der har holo-effekt. Den er fed. Har jeg lige fucket det hele op, eller hvad? Ja, det gør jeg. Fed cap ligger helt vildt dårligt her. Søns guld, åbner de her kort op. Så burde der gerne være et energikort, yes. Jinx, hun ser godt nok spøjs ud. Graveler, Farfetch, Paras, Charmander, Slowpoke, Psyduck, Clefairy, Reverse Hollow, Ekans. Den her igen, fucking pisse. Der er, vi har også nogen med Charmander på her. Eller Charmander. Ja, det er Charmander, kan. Kom så. 1, 2, 3. Ja, og så det er Ild. Jinx, Graveler, Farfetch, Pikachu. Åh, den ser sej ud med alle de bobler. Er det skumplade, der er inde i den der? Ja, den er meget sej. Magikarp. Caffin, Clefairy, Staryu, en Reverse Holo Latutu og en Mew. Drenge nok Mew. Hvis vi ikke får noget godt i de her 10 pakker her, ikke? Og så var det første og sidste gang, vi pakkede Hidden Fates op på den kanal her. Misty's Gym. Ham der ham har vi lige fået i Holo. Pokemon Lady, mest standard kort i hele verden. Coffin, Ekans. Cubone, og sygt nok Corsen, Magikarp, Geodude, Ghostlord GX, den er godt nok grim. Hvad fanden er det? Nå, ja. Og en Clefable. Det er sejt nok, jeg går lige lidt ud over det der, sådan noget. Det ser meget sejt ud. Det er ikke de kort, vi er efter. Vi er ikke så meget efter de der GX'er og sådan noget. Vi har tre pakker tilbage nu. Mew, Mewtwo og en Charmander. Lad os slutte med Charmanderen. Charizarden, jeg kan slet ikke snakke. 2-10. Godt tal, Cap. Og sådan en der. Mistress. Magma. Charmeleon. Cubone. Mange. En Eevee. En Jigglypuff er det. En Coffin. En Ghostlord i Ultra Beast. Så det er den samme som den her, vi lige har pakket op. Bare. Ja, okay.
og en Snorlax. De her, dem er jeg godt nok ikke særlig lige med. Lad os åbne Mew. 1, 2, 3. Kokotop. Rock Red. Misty. Pikachu. Sygt søde. Ekans. Coffin. Paras. Cubone. Hvad fanden er det? En Metang. En Petang og en Joltrum. Sidste pakke, så med vores Charizard ude på. Nu må vi for helvede gerne lige få noget, der er nice nu. 3. En Charmeleon, Misty, Cider, Jigglypuff, Coffin, Staryu, Ekans, Caterpie, Farfetch, Eververse Hollow og vores Mew. Vi fik ikke vores Charizard. Hvad er jeg mest glad her? Uden at have tjekket priserne på dem her, hvad er jeg mest glad for? Bare som at få som kort. Den her, den kunne ikke sige mig mindre. Det kunne den her egentlig heller ikke. Jeg er ikke, altså GX eller det, jeg synes ikke. Den her, den ved jeg ikke helt. Dem her, den er nok den, jeg er mest glad for. Og så selvfølgelig vores Gyarados, den kunne heller ikke sige mig mindre. De her to her, det er nok dem, jeg er mest glad for i det sæt her. Om de har været de penge, hvad jeg har givet for de her 10 pakker her. Det, tak fordi I så med på den her video her. Hvis I vil have mig til at pakke flere kort op, så skriv en kommentar dernede, hvor I skriver pakke kort op, cap, eller et eller andet. Og så ses vi i min næste pakkeåbning, når jeg en dag laver den.